Vi fører en samtale. Du fører en samtale. Vi fører en samtale. En samtale, du indleder. En samtale, jeg prøver at indlede. En samtale, du beslutter at indlede nu. Ja. IKEA. Der er mindre skram. Jeg er ikke skræmt. Okay. Jeg er ikke skræmt. Det er bare overrasket. Det er bare overrasket. Jeg er fucking chokeret, faktisk. Jeg er... Skræmt. Nej! Jo, du er. Jo. Jeg er pissehamrende skræmt. Ja. Fordi hvorfor har du aldrig... Hvordan kan du? Og hvorfor har du ikke... Hvorfor har du ikke været snakke med mig om det her? Vi snakker der nu. Vi snakker. vi Vi fører en samtale. Det gør vi ikke. Vi snakker ikke sammen. Det er ikke en samtale. Okay, godt så. Fint. Ja, fint, okay. Undskyld. Kan vi det mindste gå ud? Alle folk, de kigger.